Det vil tilbringe enhver virksomhed værdi at have NLP practitioner-evnerne in-house. Både på enkelte medarbejdere, men i særdeleshed også på flere. Det er en af mine klare ambitioner, inden de næste par måneder er gået. Der er der fastlagt, måske ikke et direkte program, men i hvert fald en intro af videreformidling af de værktøjer, mange af de værktøjer, som vi har lært her, som jeg i hvert fald vil bringe videre i min virksomhed. Nu er jeg i salg for eksempel, og for mig er det jo alt vedkommende at få solgt nogle varer, måske nogle gange uden at skelne til, at der også er en serviceafdeling, en administration, som skal fungere. Så jeg tror, hvis virksomhedens medarbejdere generelt set havde en NLP-uddannelse, så ville kommunikationen for det første blive væsentligt bedre. Der vil blive meget større forståelse for de respektive afdelinger, og det vil helt klart afspejle sig udad til mod virksomhedens kunder og samarbejdspartnere. Hvilken værdi det vil give en virksomhed at få NLP in-house? Jamen, der er ingen tvivl. Det vil gøre, at samarbejdet vil blive meget, meget nemmere på kryds og tværs i organisationen, om det er på ledelsesniveau eller i hvilke afdelinger på kryds og tværs. Man lærer om, hvordan den menneskelige adfærd er, og giver en meget mere bedre forståelse for, hvorfor dine kolleger reagerer, som de gør i en presset situation, for eksempel, hvem der er god til at håndtere hvad, og hvorfor de taler, som de gør. Der er ingen tvivl om, at det burde være noget, der alle virksomheder gav til deres medarbejdere. De kompetencer, som vi har fået her, vil helt klart kunne bruges i enhver virksomhed, fordi at hvis man giver det bredt til medarbejderne i en virksomhed, vil alle jo kunne have de fordele af de værktøjer, som vi har lært, og vil have en meget nemmere og bedre tilgang til at løse problemstillinger, til at løse sit arbejde, til at holde indlæg, alt. Jeg kan ikke forestille mig, at der er nogle virksomheder, som ikke vil kunne benefitte fra det. Fuldstændig fantastisk. Jamen, en af de værktøjer, jeg tog til mig allerførst, som var meget konkret for mig allerede fra modul nummer 1, det var repræsentationssystemet, som jeg tog til mig, og egentlig lynhurtigt fik afprøvet på en kunde, som jeg på det tidspunkt havde daglig kontakt med. Fandt ud af lige med det samme, at kunden her var meget visuel. Så jeg gjorde simpelthen det i form af en mail, jeg skulle svare på til ham, at jeg gav ham 3 valgmuligheder, og mailen var skrevet specifikt visuelt, og det eneste svar, jeg egentlig fik tilbage til kunden, der er frit valg på hylde 1. Smukt, I vælger den løsning, der passer jer bedst. Så det havde jo enorm effekt. Der er ingen tvivl om, at en virksomhed, der vælger at have NLP-kompetencer i huset, igen vil have bedre beslutningskompetencer, have bedre og flere muligheder for at motivere medarbejderne, vide, hvordan de enkelte medarbejdere eventuelt skal håndteres, for at få dem til at producere, og være bedre i stand til at se fremadrettet for hele virksomheden. I forhold til mit eget job er det bedste, jeg har fået med, helt klart den værktøjskasse, som NLP'en har givet mig. Med til alle mulige ting. Altså det kan være det kommunikative, det kan være løsning af specifikke mål, det kan være målforstærkning, det kan være coaching af kolleger, eller whatever vil jeg nærmest sige. Det kan bruges til det hele, så vi har simpelthen fået så mange værktøjer, og det er absolut fantastisk. Jeg kan ikke forestille mig at skulle leve på den gamle måde igen. Det er bare ikke godt nok i dag. NLP-uddannelse betyder utrolig meget for min fremtid, fordi jeg kan netop bruge det med det samme hver dag. Så jeg kan anvende de værktøjer, jeg har lært, for at gøre mit arbejdsopgave nemmere, hurtigere, bedre, og for at blive en gladere person i livet.